Landsbyskolens første lærer hedder Dil Puri. Han er 38 år og har arbejdet på skolen, siden den startede for 19 år siden. I begyndelsen fik han ca. 1000 danske kroner om året i løn. Han fortæller, at skolen i de første år var meget simpel, og at de manglede penge til stort set alt. Men at det er blevet bedre og bedre i årenes løb. Den nye skolebygning, som staten har bekostet, stod klar for 5 år siden. Og i dag er de 2 ud af 4 lærere aflønnet af staten, og de 2 af Rosens Friends. Bim og Chandra er de 2 sidsttilkomne lærere, og det særlige ved dem er, at de begge har startet deres egen skolegang i Landsbyskolen. Bim er engelsklærer og skal snart i gang med at tage en bachelor i engelsk, mens Chandra er indskolingslærer. Selvom Dil har fået tilbudt job fra andre skoler, har han valgt at blive på Landsbyskolen. Han kommer selv fra en fattig familie og ved derfor godt, hvilke udfordringer børn i Sipangavn lever med. Dil fremhæver derudover, at folk i landsbyen virkelig satser på uddannelse til deres børn, og at han føler sig meget vellidt i landsbyen. Dil har 4 timers gang til skolen fra hvor han bor med sin familie, så derfor bliver han boende i landsbyen i hverdagene og tager kun hjem i weekender og ferier. Han fortæller, at han meget gerne vil ende sit arbejdsliv i landsbyen og håber med hjælp fra Rosens Friends, at skolen kan blive endnu bedre.